Hvem skal stoppe Manchester City? Ja, de er i hvert fald på cruise control mod et engelsk mesterskab her allerede før jul. Men jeg har også noteret mig, at de seneste sejre, 4 sejre i træk i øvrigt, alle er vundet 2-1. Så det er jo ikke de her store, sikre sejre, som vi så i starten af sæsonen, Jacob, til Manchester City. Nej, og flere af dem er jo, at de er jo kommet i hus. De er jo kommet lidt sent i hus. Ja, præcis. Mod Huddersfield er de bagud undervejs. Mod West Ham er de bagud undervejs. Det er jo ikke klubber, der klarer sig specielt meget bedre end Swansea. Nej. Så jeg sidder faktisk og kigger lidt på Swansea. Når de taber kampe, så taber de også ofte kun med et mål. Ja. Så jeg har sættet mig at give dem 2 måls forspring på Asian Handicap, så skulle de tabe med 2, for jeg penge natur. Taber de med en enkelt, eller vinder de, eller får de point, så er der gevinst til mig til omkring 1,73. Det synes jeg, der er meget fint. Det fortsætter trenden for både den ene og den anden klub. Dem vil jeg godt bakke op om. De tabte den første hjemmekamp mod Manchester United stort. Men er jo ikke blevet fejret af banen siden. Altså, de har spillet 17 kampe siden da, og 10 af dem er blevet tabt. Men ingen af dem er mere end højst 2 mål. Jeg går efter det endnu højere odds. Nu stopper serien snart for Manchester City. Jeg påbegynder et projekt med den her kamp. Nu jagter jeg pointtab til Manchester City. Det må stoppe på et tidspunkt. De har tabt point i én kamp. Én kamp. Og nu har de sat rekord for flere sejre i træk. Swansea har en dags mere hvile inden den her kamp. Og City har Tottenham i weekenden? City har Tottenham allerede. Altså, for det første spiller de sent søndag. For det andet så spiller de mod Tottenham på lørdag, må det være. På lørdag allerede. Swansea spiller lørdag i den her weekend og spiller først mandag. Så der er ingen grund til for dem at veksle ud og sige, at vi tager alligevel til City. Vi sender reserverne på banen, og så sparer vi profilerne til weekenden. Der er rigelig tid til at regenerere. Boni er pludselig begyndt at score. Han scorede 2 gange i træk. Jeg tager chancen på Asian Handicap plus 1. Det er en så hvis City vinder med 1 mål igen, får jeg indskud retur. Og ellers er der gevinst ved 1 kryds. Ja. Ja. Vi har altså lidt fedt ud til. Nu må det snart stoppe Manchester Citys sejrsstime, som ellers er imponerende rekord. Det er i hvert fald. Absolut. Det er den da. Det er slet ikke det. Men nu kaster vi altså lidt penge efter svanerne, og tror, at de kan give os lidt gevinst her i denne her kamp, når City kommer en tur til Wales.